Hej. I dag er det lidt sjovt, at jeg er ved et gulv, men jeg skal lave en video om, at jeg træner herhjemme for sjov. Men det er bare kun for sjov. Det er ikke noget, at han står, I står og tænker, jeg er helt skudt i hovedet. Det er bare for sjov. Så, er klar? Godt. Fordi jeg er ikke verdens bedste til alt det her. I hvert fald ikke til det her. Så hvis jeg gør lidt forkert, så må I endelig skrive noget i kommentarer. Men jeg mener selv ikke, at jeg gør det forkert. Jeg skulle ikke huske de træningstricks. Jeg ved, hvorfor det sådan her. Okay, det er altså overhovedet ikke godt. Så muskler får man, når man træner så meget, som jeg gør. Og se, hvis en anden, wop, til, så er nogle bøffer, så er nogle kug, så er nogle får man. Og de kan blive større og større og større. Så høje her kan de blive. Men der skal man øve sig i rigtig, rigtig lang tid. Vi ses. Jeg har det varmt. Slivisha er et rigtig, rigtig godt trick. Når man har det varmt, prøv at se der, man. Se, der er vand i. Jeg ved ikke, om I kan se det så godt, men det er... Så har jeg faktisk rigtig, rigtig godt trick på, hvordan man bliver kølt ned. Og det er faktisk sådan et godt trick her. Det er virkelig, virkelig godt trick. Det er virkelig godt trick. Så må jeg bare se. Og så er den tom. Er det ikke smart? Og så jeg er våd. Hva? Jeps. Godt. Så hej. Som I kunne se, så var jeg lige hurtig i bad, må man sige. Det var det hurtigste bad, jeg nogensinde har haft. Men det kunne I se. Men hvis I godt kunne lide videoen, så giv mig et like, et subscribe. Det kunne være virkelig fedt. Og så kan I se, hvis I trykker på klokken lige nu, så kan I se, hver gang der kommer en video op. Så godt. Jeg vil lige fortælle jer noget. Det er ikke så tit, der kommer video op. Men det er fordi, jeg har haft så travlt med at spille Fortnite og alt muligt andet. Og jeg har haft så travlt med alt muligt. Men jeg vil prøve at se, hvis I skriver ned i kommentaren, hvad jeg skal lave mere fremover. Så bare skriv ned i chatten. Jeg ser det altid. Men der er lige noget, det er for snart år siden, eller sådan en, tror jeg. To år siden, nej, et år siden, eller sådan en. Der skal jeg lige fortælle, der er en, der spurgte, om vi kunne lave en... For jeg lavede noget, der hedder Superfamilien. Så har jeg set dig der med et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad det var. Men om jeg kunne lave et eller andet. Det var et eller andet, en ny helt, eller andet, jeg kan ikke huske det. Men nej, fordi jeg laver ikke video med dem mere. Fordi jeg snakker ikke så tit med dem mere. Jeg snakker, det er en gang med dem, men det er fordi,
at jeg har spillet så meget Fortnite, så jeg ikke har haft kontakt med min vold lang tid. Så ja. Men hvis I bare skriver, hvad jeg skal lave næste gang, så laver jeg det 100%. Det kommer an på, hvad det lige er. Hvis I skriver, at jeg skal spise verdens stærkeste chili, tror jeg lige, jeg venter. Men det var det. Vi ses, og have det godt.